Sådan, jeg kan jo godt anerkende, at jeg synes, jeg ser sød ud på et billede som det her, hvor mine kinder er rigtig, rigtig store. Men det påvirker mig, at mit ansigt ændrer sig, fordi jeg kan ikke synes, det er lige pænt hele tiden. Og jeg synes, det er pænere, og jeg føler mig mere attraktiv, og jeg føler mig mere sexet, når mit ansigt er lidt mindre, eller lidt tyndere. Og jeg tror også bare, det er fordi, at jeg føler, at det væske, der er i ansigtet, det er sådan lidt fremmed, eller det er noget, der ikke hører til. Hvem her, som jeg er ude at hente? Jeg blev født med en hjertefejl, som gjorde, at jeg skulle ind og opereres, da jeg var 20 måneder gammel. Jeg blev opereret i hjertet. Og det har de ligesom holdt øje med, siden jeg var lille. Og så da jeg var 13 år gammel, der fik jeg en leversygdom, der hedder autoimmun hepatitis, som betyder, at mit eget immunforsvar prøver at nedbryde min egen lever. Når jeg tager min medicin, så får jeg et måneansigt, og det vil sige, at mit ansigt det bliver ligesom sådan en fuldmåne. Og der kommer godt med væske i kinderne, og her nede under kinderne og nede under hagen. Så der er ikke rigtig nogen sådan form. Altså jeg synes, der er rigtig langt ind til min kindben. Hvis jeg kigger på mit ansigt, så kan jeg godt lide de ting, der ikke ændrer sig. Mine øjne og øjenvipper og øjenbryn, det tager ikke rigtig skade af medicinen. Det kan godt også være svært at skulle møde nye mennesker. Hvordan skal jeg sige det til folk, når jeg mødes med dem? Og hvornår skal jeg sige det? Er det sådan første date, den er også rimelig voldsom lige at få at vide? Eller, cappuccino. Var det ikke her, deres chai var god eller dårlig? Dårlig. Dårlig. Den var ikke varm nok. Det kunne sige. First world problem. Yeah. Jeg har de samme behov. For at gå i byen, og for at ses med drengen, og for at overskride grænser. Jeg kan godt have lyst til, jeg kan vildt godt have lyst til at have en fyr, som forstår, hvad jeg går igennem, og som kan gøre en lidt godt humør, og der er noget, altså bare, som man kan være glad sammen med. Men jeg har også enormt svært ved at skulle involvere en mand i alt det, som jeg ligesom går igennem, og jeg sådan tænker meget over mine billeder på Tinder, ligner det mig? Og det er også lige det øjebliksbilleder, og din krop ændrer sig for 3 uger. Ja. Du har taget et billede, og så kan folk spørge, hvor gamle er dine billeder lige? Ja, de er så 48 timer gamle, men tak fordi du siger det. Det ligger jo bare inde i mit hoved, at jeg ved, jeg plejer ikke at se sådan her ud. Ja. Jeg føler ikke, at jeg ser så godt ud, som jeg kunne. Eller jeg er i den bedst fysiske form, altså det kan du vel også føle, hvis du er på date. Man vil jo helst sådan være... Selvfølgelig. Så, altså sin egen... Bedste side. Nej. Vi elsker dig, ellers er det ikke værre her. Dengang at jeg kun havde min hjertesygdom, så det som den ligesom havde konsekvenser for mig, det var, at jeg ikke måtte få piercinger, og jeg måtte ikke få tatoveringer. Havde jeg fået at vide altid. Hver eneste gang, jeg var inde til scanning, så spurgte jeg, om de stadigvæk synes, at jeg ikke måtte få piercinger og tatoveringer. For det kunne jo være, at de havde ændret mening. Og det havde de ikke. Og jeg tror, at rent sådan terapeutiske årsager, altså en ren coping-strategi, så pyt med, om jeg ville bruge de øreringe eller ej, så kunne det faktisk godt være rart for mig, sådan forløsende, at forlade de huller i ørerne, for at være sådan, om der er heller ikke nogen grænser der. Karoline Pape. Det er første gang, jeg har på Rigshospitalet i jeres, eller så har jeg været i Aalborg. Ja. Dem, ikke? Og de har altid sagt, at jeg helst ikke må få piercinger eller holde i ørerne, eller sådan noget. Det er ja. I lidt mere altså, lagt? Ja, det er ikke bare os. Det er sådan set generelt, så har man fundet ud af, at det ikke er nødvendigt at være helt så hysterisk. Jeg har lige været inde og snakke med lægen. Ja. Og han siger, at det ser så fint ud. Nå, det var dejligt. Mor, jeg snakkede også med lægen om, fordi at jeg ville spørge, hvad han synes om piercinger, tatoveringer og alt det her. Bare lige for at høre, om de har ændret holdning. Ja.
Og det sagde han, det var de blevet meget mere large med. At de, det tror de faktisk ikke, at altså, det ser de ikke som noget problem. Det er ikke noget, de advarer mod længere. Så han siger, at det gør slet ikke noget, hvis jeg vil have huller i ørerne. Okay. Kan du godt tænke dig at få huller i ørerne? Ikke. Det er da i hvert fald rart at vide, at det må jeg gerne. Jeg tror gerne, 10-årige Karoline ville rigtig gerne have haft huller i ørerne i hvert fald. Ja, hvad siger 21-årige Karoline? Det ved jeg ikke. Det kan da godt være, men hvad? Altså, jeg vil have huller i ørerne, fordi jeg ikke måtte få huller i ørerne. Nu må jeg gerne. Men er det ikke det, man gerne vil? Jo. Så nu er det, vi ikke kan få altid. Det var sådan for mig sådan et skridt til, nu jeg bliver endnu mere normal. Jeg plejer at foreslå 3 dybe vejrtrækninger, sådan helt. Der går lidt yoga i det. Sætte gang du puster, så kommer der et højt prik, og så er det overstået. Sådan der. Lægger til lidt så stille og roligt, og der kommer et prik, Karoline. Så. Så, Karoline. Det er sådan, man holder i. I'm crazy. Ej. Det er den lige nede at vende sig til. Jeg tror mere, det er sådan... Lige nu er det meget en principsag, jeg skulle have de fucking huller i øjnene, når de sagde, jeg gerne måtte. Jeg synes, det er skide fedt. Ja. Jeg synes, det er fedt godt, du har til det. Der behøver ikke være andet end det, det er en fucking god grund. Ja, det er det. Så nu må jeg se, om jeg kan vende mig til, at jeg rent faktisk har huller i øjnene. Nu skulle jeg bare gøre det, fordi som er overvindt, det må jeg. Ja, det er så det. Tak. High five. Don't leave me hanging. Sådan rent symbolsk og rent princip. Så føles det godt, at jeg sådan... Ja, det er lidt sådan, at, som at give en fuckfinger til min sygdom, og til at det har jeg altid ikke måtte på grund af det. Og sådan, så er der ikke den ting, jeg ikke må. Så det er faktisk lidt en sejr på en eller anden måde.